Ja, det kan jeg godt se. Har du lugtet set dog? Ja, det lugter ikke godt. Nej, det skal du også gøre. Du sætter dåsen op og snuer ned i dåsen. Ja, og det kan du godt af. Nej, ja, jeg finder ud af. Smager godt. Så har jeg lige taget en skib af det der væske, der lige er skulle efter. Og kæft, du fejler det. Ja, det var det. Jeg kan også spille det. Tag lige... Prøv lige at tage lille glas, han skal skylde ned med. Jeg behøver ikke at tage brød i det. Nej, det gør du ikke. Nej. Er du så skulle tage det over for dåsen af? Nej, det kan det ikke. Det der, det er lagt i fri luft. Ja, det var sgu rigtigt, han skulle have saften fra dåsen. Er det rovn, det der? Ja. Jeg oplever det, der er værre. Hold kæft, mand. Skål. Skål. Det er fandme lækkert, det er nok bedøvet.